Hej alle Hvis du får en pårørende til at hjælpe dig med at læse eller reagere på breve i din e-boks, så kan det være en hjælp for jer begge, hvis du giver vedkommende adgang til din e-boks. Så behøver I ikke være fysisk sammen for, at du kan få hjælp. Så kan din pårørende nemlig læse din digitale post inden for sin egen e-boks. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du giver din pårørende adgang til din e-boks og til den post, der ligger her fra både offentlige myndigheder og fra private virksomheder. Til sidst i videoen vil jeg vise, hvordan adgangen bruges, når den er givet. Se med her. Jeg ja, lad os se på, hvordan du giver andre adgang til din e-boks. I den her video vil jeg vise dig både, hvordan du giver en pårørende adgang til din e-boks, hvordan din pårørende accepterer den adgang, du har givet, og hvordan din pårørende bruger adgang. Inden vi går i gang vil jeg lige nævne, at jeg også har lavet andre videoer om digitale fuldmagter, eller de her adgangen til pårørende. Du kan f.eks. få hjælp til, hvordan du laver en digital fuldmagt på borger.dk, så du kan give en pårørende adgang til at se dine oplysninger eller handle på vegne af dig i en lang række selvbetjeningsløsninger. Du kan få hjælp til, hvordan du anmoder en pårørende om læseadgang til digital post. Hvordan du giver andre adgang til at se og indtaste dine oplysninger i sig selv på skat eller hvordan du anmoder om adgang til en anden persons pensionsoplysninger på pensionsinfo.dk. Men lad os så komme i gang med at give adgang til din e-boks. Du er nødt til at bruge ebox.dk her og ikke ebox-appen, for appen har ikke løsning med adgang. Så du går til ebox.dk og så trykker du på log på privat og så logger du ind. Så kommer du ind på oversigtssiden her, hvor du kan se din seneste post. Så kan du i den her fane se alt post du får fra private virksomheder og i den her fane kan du se alt post du får fra offentlige myndigheder. Når du skal give andre adgang til din digitale post, så skelnes der mellem din post fra det offentlige og post fra virksomheder. Du er faktisk nødt til at gå ind og give separat adgang til de to slags post. Når du skal give adgang til post fra offentlige myndigheder, så er det borger.dk, der håndterer det. Så der bliver du sendt videre til borger.dk inde fra e-boks. Når du skal give adgang til post fra private virksomheder, som du får i e-boks, så skal du give adgang der, hvor du modtager posten. Altså netop herinde i e-boks. Det er altså ikke borger.dk, der håndterer din post fra private virksomheder. På borger.dk kan du udelukkende læse den post, du får fra offentlige myndigheder. Så du giver altså den her adgang to forskellige steder. Vi starter med at give adgang til post fra offentlige myndigheder. Det kaldes en læseadgang. Så du trykker altså her på post fra det offentlige. Inden jeg viser, hvordan du gør, så vil jeg lige fortælle, hvilke rettigheder sådan en læseadgang til post fra offentlige myndigheder giver. Med den her adgang, så kan din pårørende gøre følgende i e-boks. Læse alt post fra offentlige myndigheder. Oprette nye mapper eller flytte post til mapper. Rette om post skal stå som læst eller ulæst en post til en e-mailadresse eller til en digital postmodtager, og læse sig for retten og blive forkyndt på vejen af postkasseejer. Det er jo rart for dig at vide, hvilke rettigheder det er, du giver din pårørende. Nu er vi så kommet ind her på post fra, det offentlige, og al posten står her, og du trykker så her på menu. Så trykker du på Adgange, og så kommer du ind på siden for adgang, hvor du kan administrere adgangen og se adgangen, der er givet til dig. Og der er altså helt tomt lige nu. Du har ikke givet nogen adgang, og der er ikke nogen, der har givet dig adgang. Så du trykker her på administrer adgang, og så bliver du sendt videre ind på siden for læseadgang på borger.dk. Og det er altså her, du skal give adgang. Så du trykker på Giv andre adgang, og så skal du udfylde felterne. For og efternavn på personen, du vil give læseadgang til, samt CPR-nummer på personen. Og så skal du tage stilling til, hvornår adgangen den skal udløbe. Du kan selv skrive en udløbsdato i feltet, eller vælge den via kalender, eller du kan sætte hak her i, at adgangen aldrig skal udløbe, hvis du gerne vil have, den skal blive ved med at være der. Når det hele er udfyldt, så trykker du på send. Og så er læseadgang givet. Du kan se, at nu har min for og pårørende fået tildelt læseadgang til din post. Jeg trykker mig lige ind på læseadgangen her for at se status. Så kan du her se, at nu har min pårørende læseadgang til min post. Det er en aktiv læseadgang. Jeg trykker mig lige lidt længere ind ved at trykke her på se Rediger. Så kan du se lidt flere detaljer om læseadgangen. Er der ikke nogen udløbsdato for eksempel? Og du kan altid fjerne adgangen herinde igen, hvis du ønsker det. Du får et brev i din digitale postkasse om, at du har givet læseadgang til din digitale post. Her i brevet er også et link, du kan trykke på for at se og redigere i adgang. Hvis du trykker på linket, så kommer du bare ind til siden for læseadgang. Dit pårørende får også et brev i sin digitale postkasse om, at du har givet vedkommende læseadgang til din digitale post. Nå, men så fik vi gennemgået, hvordan man giver andre læseadgang til den digitale post fra offentlige myndigheder. Nu vil jeg så vise, hvordan du giver andre adgang til den digitale post fra private virksomheder, som du får i e-boks. Så du vil logge ind i e-box igen og komme ind på overblikket, hvor du kan se din seneste post her. Og så trykker du dig ind på fanen Post fra virksomheder. Så kommer al posten fra virksomheder frem, og du trykker på menuen i toppen. Så trykker du på adgang. Så kommer du ind til siden for adgang, hvor du kan se adgang, du har givet andre, og hvis andre har givet adgang til dig. Og den er altså tom lige nu, der er ikke givet nogen adgang endnu. Nu skal vi så give din pårørende adgang til din e-boks, så vi trykker her på Giv andre adgang nu skal du så skrive navn og CPR-nummer på den person, du gerne vil give adgang til. Og her skal du så indtaste et kodeord. Det er et kodeord, du selv vælger, og du skal give det til den, du vil give adgang til, så vedkommende kan bruge det, når de accepterer den adgang, du har givet. Så det er altså vigtigt, at du kan huske det her kodeord og give det til dine pårørende. Her kan du vælge at sætte en ophørsdato, hvis du gerne vil have, at adgangen er tidsbestemt. Den kan du enten skrive ind eller vælge via kalenderen. Hvis der ikke skal være en ophørsdato her, så sletter du bare den dato, der står i feltet her, og så trykker du på næste. Nu skal du vælge, hvilke rettigheder du vil give dine pårørende. Du kan vælge den, der hedder læsning, sådan så modtagerne adgangen kan læse, men kun fra de mapper, du selv har valgt. Du kan vælge redigering, så kan modtagerne adgangen læse, redigere og slette din post kun fra de mapper, du selv har valgt. Eller du kan vælge administration, så kan modtagerne adgangen læse, redigere og slette din post fra alle mapper. Hvis du vælger en af de to første her, så skal du bagefter vælge, hvilke mapper dine pårørende skal have adgang til. Du sætter hak i alle de mapper, vedkommende skal kunne læse post i. Hvis du vælger rettigheden, der hedder administration, hvor modtageren kan læse, redigere og slette post fra alle dine mapper, så skal du ikke tage stilling til mere. Når du har valgt, hvad du skal, så trykker du på OK, og så er adgangen oprettet. Du kan se den under adgangen, du har givet til andre. Og den kan også slettes igen her. Nu kan du se, at den her adgang den afventer accept fra dine pårørende. Så nu vil jeg altså vise, hvad din pårørende skal gøre for at acceptere din adgang. Så nu taler jeg til dig, der har modtaget en adgang til en pårørendes digitale post fra virksomheder i e-box. Du logger ind i din egen e-box, og så kan du se, at der er kommet en besked her oppe i toppen af dit overblik, at din pårørende ønsker at give dig adgang. Og her skal du så trykke på accepter. Så skal du indtaste den indgangskode, din pårørende har lavet og oplyst om. Du kan sætte et hak her, hvis du ønsker at modtage notifikationer, når din pårørende får ny post. Og så trykker du OK. Så er adgangen klar, og du kan se den under adgange, andre har givet til dig. Her kan du altid slette den igen, eller hvis du trykker på rediger, kan du fravælge notifikationer igen, hvis du har valgt dem. Nå, så nu er adgangen altså accepteret. Nu vil jeg så vise, hvordan du ser din pårørendes digitale post, når du har fået adgangen jeg er nu logget ind i e-boks igen og kommer ind på overblikket. Og i mit tilfælde, så er det sådan, at jeg har fået læseadgang til min mors post fra offentlige myndigheder, og jeg har fået adgang til en anden pårørendes post fra både offentlige myndigheder og private virksomheder. Så jeg vil gerne læse nogle breve fra begge mine pårørendes postkasser. Jeg starter med at vil læse den post fra offentlige myndigheder, jeg har fået læseadgang til, så jeg trykker mig ind her på post fra det offentlige. Så kommer jeg ind på min egen postkasse, hvor jeg kan se min egen post fra det offentlige. I kan se, at det er mit navn, der står her. Men hvis jeg så gerne vil se min pårørende post, så trykker jeg på pilen herud for mit navn, og så kommer begge mine pårørende frem, for de har jo begge to givet mig adgang til deres digitale post fra offentlige myndigheder. Jeg vil læse min mors post, så jeg trykker lige her på min mors navn, og så skifter jeg over til hendes postkasse. I kan se, det er hendes navn, der står her. Og så kan jeg altså læse alt hendes post fra alle hendes mapper. Altså de mapper, hun har givet adgang til. Hvis jeg trykker på pilen ved siden af ens navn igen, så kan jeg skifte over til min egen eller til min anden pårørendes postkasse og læse posten der. Når, som jeg sagde før, så har min mor jo kun været inde og give mig adgang til sin post fra offentlige myndigheder. Hun har ikke givet mig adgang til sin post fra virksomheder, så den kan jeg ikke se. Men min anden pårørende har jo givet mig adgang til sin post fra private virksomheder. Og den vil jeg gerne se nu. Så jeg går lige ind på post fra virksomheder. Så kommer jeg ind i min egen postkasse, hvor jeg kan se min post fra virksomheder. Og I kan se, at det er mit navn, der står her. Og nu vil jeg gerne se min pårørendes post for virksomheder. Så jeg trykker på pilen her ved siden af mit navn, og så kommer min pårørendes navn frem, sådan så jeg kan vælge at se hans post for private virksomheder. Som I kan se, så er det kun hans navn, der kommer frem, og min mors kommer ikke, for hun har jo ikke givet mig adgang til at læse sin post for private virksomheder. Så det er altså kun hans navn, der kommer frem, for han har jo givet mig adgang til at læse posten for private virksomheder. Jeg trykker lige på hans navn, og så er det altså hans post, der kommer frem her. Det er ham, jeg har valgt nu her. Og når man giver andre adgang til e-boks, så kan man jo selv vælge, vælge, hvis, hvilke postkasser man vil give adgang til, som jeg viste tidligere i videoen. Så her kan jeg altså også se de mapper her, som han har givet mig adgang til at gå ind og læse posten i dem. Ja, nu har vi vist fået gennemgået det hele, både hvordan du giver adgang, hvordan de pårørende accepterer den, og hvordan din pårørende bruger adgang. Nu er du blevet ekspert i adgang til pårørendes digitale post.